Og udover det professionelle personale, som jo er her og fungerer det dagligt, så fungerer centret også i kraft af stort engagement fra rigtig mange frivillige kvinder, som stiller meget tid til rådighed ved blandt andet at påtage sig nattevagter, og du sagde selv børnegruppe og udslusning. Den har ikke været med. Udslusningsgruppe, ja. Og de her kvinder, de er organiseret i såkaldte mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og fredagsgrupper. Og hvor ved jeg alt det fra? Jo, min egen kone Pia, hun er nemlig med i tirsdagsgruppen. Og det hænder med jævne mellemrum, at hun overnatter på krisecentret fra tirsdag aften til onsdag morgen. Så hun har været rigtig mange gange i krisecentret, uden at skal lægges noget i det. Jeg tror, hun har været med i over 10 år. Det tror jeg også, hun har. Hun har været med. Og nogle gange også om søndagen, for det er noget med weekenderne, så nogle gange så har de også en weekend. Og når jeg så har tænkt på, hvis det virkelig er hver eneste ugedag, der er en kvinde i Sønderborg, der stiller sig til rådighed for, og så ganger op, og i alle årene, så er det utrolig mange kvinder, der bruger utrolig meget fritid for at lave sådan noget frivilligt arbejde. Og det er fuldstændig ulønnet. Jeg tror, I har en julefrokost, kan det passe? En gang om året, hvor I hygger jer. Og derfor så, og det har vi også snakket om, vi har snakket om flere gange i dommerkomiteen, derfor så var jeg utrolig glad for, at dommerkomiteen synes, at den her gang, da vi lavede den 6. uddeling, som er den 6. gang, vi uddeler prisen i Døren Forskel, så skulle den gå til jer, repræsenteret i dig, Ruth, på vegne af krisecenteret. Så det var en stor glæde at kunne give dig den her, som er 10.000 skattefri kroner, som må bruges fuldstændig, som I har lyst til. Det er imponerende. Så værsgo, og tillykke med det. Jeg synes, det er så dejligt at kunne blive tænkt uden at have søgt. For jeg bruger utrolig meget tid på at søge fondsmidler og så videre. Og lige præcis hele året i år har vi været overbooket, så jeg simpelthen ikke haft tid til at søge noget. Og jeg har bare sådan brug for det, så det var rigtig dejligt. Det er jeg glad for. Ja. Så fandt de på et godt sted. Helt sikkert. Så det er godt. Tillykke med det. Tak skal du have.